I dette afsnit er restaureringen af Børneklosters gamle domkirke. Dobbeltstenen er fra en romansk kirke fra 1100-tallet. Bastian, han er ved at istandsætte lydhimlen. Vi skiller tingene ad og samler det igen. Jamen, det er jo vildt spændende, for vi ved jo ikke særlig meget om den kirke, der har været før den her. Men noget kunne tyde på, at det faktisk er en rimelig anselig kirke. Gåder og mystik præger stadig den gamle domkirke på Børglum Kloster. Selvom der er gået lang tid siden det omfattende restaureringsarbejde begyndte i starten af 2024, er der stadig mange ubesvarede spørgsmål. Granitprofilerne i kirken er en af de mange gåder, som museumsinspektør og arkeolog Christian Klinge arbejder på at løse. Historikeren Benedikte Rødbøl er ligeledes ivrig efter at høre om de fund, Christian Klinge har gjort indtil videre. Det er jo sådan set vældig interessant, fordi de her sokkelsten, de er jo genbrugt fra et sted, og de er jo genbrugt fra en anden kirke selvfølgelig. Sokkelstenen er fra en romansk kirke fra 1100-tallet, jo nok sandsynligvis. Mm. Og med de sokkelsten, der kan man sådan set bygge, man må gå ud fra, de stammer fra en kirke her i nærheden. Ja. Og der er mange, der er ens, så de kan næsten kun stamme fra den nedrevne romanske domkirke. Åh, spændende. Så man kan jo sådan set bruge de sten til at bygge op, til at bygge den kirke op med, i hvert fald den nederste, hvad hedder det, del af den. Så ved at registrere alle de her forskellige profiler, der er, så kan man, og hjørner, ja. så kan man jo gennemskue, hvor mange hjørner, der har været i den romanske kirke før. Der er jo selvfølgelig nogle af dem, der godt kan stamme fra landsbykirker, der er nedrevne. Ja, jamen det er jo vildt spændende, for vi ved jo ikke særlig meget om den kirke, der har været før den her. Nej, men noget kunne tyde på, at det faktisk er en rimelig anselig kirke, fordi der er helt utroligt mange af de her rundstave over en hulkant, hedder profilen, og så er der nogle lister imellem. Også oppe på konservatorværkstedet har man travlt med at restaurere prædikestolen. Sidst da vi så prædikestolen, var man kun lige begyndt på at restaurere panelerne rundt omkring, men nu hvor tiden er gået, er man efterhånden nået endnu længere med det krævende arbejde, og resultatet begynder så småt at danne sig. Da vi stod inde i kirken og stod og kiggede på det her, står vi og kigger på noget, som jo formentlig er fra midten af 1700-tallet, altså en barok prædikestol. Og samtidig så kunne vi se inde på bagsiden, at den havde en anden opbygning, altså med de her fyldninger. Så igen, altså fremgangsmåden er jo, at vi skiller tingene ad og samler det igen, sørger for, at limfugerne bliver tætte, og der hvor der er sprækker. Bastian, han er ved at istandsætte lydhimlen, som jo hænger over prædikestolen, fordi den er gået op i alle limningerne. Der bliver fjernet alle, der sidder en masse rustne søm og beslag, som vi fjerner. Alt det her, det rustne søm og beslag i læsevis, som er fjernet, dels fra prædikestolen der, og dels fra den her lydhimmel. Så det er et eksempel på, hvordan de arbejder med ting. Alt det her er vi nødt til at fjerne. Det her er også et puslespil. Tak fordi du så med. Følg Børglum Kloster på de sociale medier og hold dig opdateret næste gang, der kommer en ny episode. Like og del denne video og se med næste gang.